han har. Jeg har altså ikke de penge. Du er nødt til at give mig de penge. Jeg har også en, jeg skal betale tilbage. Jamen okay, så kommer jeg med de penge i aften. Shit, mand. Hvordan skal jeg skaffe de penge? Seriøst, Steve, kan du ikke komme herover nu? Jeg har virkelig brug for din hjælp. Hvad er det, der sker? Jamen, jeg skylder altså nogle penge, og jeg har virkelig brug for at låne nogle penge. Jeg har altså ikke nogen penge, jeg kan låne dig. Shit, mand. Undskyld, jeg bliver nødt til at gå.